nu skal du få en skabelsesberetning. Hvis du gerne vil have et ægteskab, så skal du først have et faderskab. Ja, du søgte måske lidt efter, mere efter morskab. Et morskab, siger du? Nej, jamen hvis du skal have et morskab, så skal du først have et svangerskab. Og det er faderskab at få et svangerskab, hvis du ikke først har et faderskab. Især hvis det sker i fuldskab. Altså, så skulle du ikke købe dig et følgeskab. Især ikke hvis det er et indbyggeskab. For så bliver du nødt til at udbygge skabet, for at komme ud af skabet. Se, det er rent og skært klogskab. Ja, men nu synes jeg, du skaber dig. Kan du ikke bare anbefale mig et skab? For det her bliver lidt skabstørt. Men det kommer an på, hvor meget du har i dit pengeskab. Så jeg har ikke noget decideret pengeskab. Men jeg har en lille skabsbøsse. Med en smule på skabsbøsse. Nå, jamen så skal du se vores nyskabende serie af videnskabe. Og her har vi luksusmodellen i videnskabet. Altså, det er jo både morskab og venskab og klogskab og fuldskab. Ja, okay. Og til tider dårskab. Alt sammen. Den tager jeg.